Hej, jeg er Aura for Unik, og jeg hjælper folk og dig med at skabe større balance i dit liv. Og det er sådan, at når man er i balance, så præsterer vi også bedre, og vi bliver mere kraftfulde. Så det er ret afgørende. Og den måde, man kommer i større balance på, det er ved at finde ind til det, som gør dig glad, din passion. Min passion, den kommer fra en større ydre påvirkning, der skete i mit liv, for at jeg fandt min vej. Jeg vil gerne tilbyde dig at komme på unik lederuddannelse og finde din vej på en lidt anden måde, hvor du tager valget. Og min model, som jeg arbejder med i unik lederuddannelse, kalder jeg lysets blomst, som er 12 universelle principper til at stå stærkt og kraftfuldt og balanceret i et liv med forandring indeni og uden omkring dig. Jeg ønsker dig en fantastisk dag. Gå ind og tjek på oonik.dk, og jeg sender masser af lys til dig. Ha' en fantastisk og vidunderlig dag. Hej.